Dokken, så det bliver fedt. Hej alle sammen. I dag skal vi på Dokken, så det bliver hyggeligt. Og jeg har min ven Theodor med, han har også sin egen YouTube-kanal, han hedder The Gaming. Så lad os bare gå i gang. Så der hænger på hovedet. Wow. Nej. Skal jeg filme noget? Så kommer den ind. Og nede i kælderen, der er en stor fylder hele. Du kan se også på skærmen der, en computer. Wow. Og så alle bøger, de bliver kørt ud de steder, hvor de går til biblioteket. Så det gør de der bøger, de låner på biblioteket. Så kommer det ind i biblioteket og lyser på biblioteket. Okay, skal jeg starte? Så pakker jeg det væk. Så jeg vi troede, I skulle på Mars. Men vi er lige bare på Dokken. Så det er mit outfit. Det er mærkelig manden. Så ja. Se, min rumdragt. Så ja. Hej. Altså, nu har vi lige siddet og spillet her. Der er min computer. Den lægger fuldstændig. Så ja. Der er Theodor. Sig hej. Og der er Jonathan. Sig hej, Jonathan. Hej, Jona. Hej. Så ja. Hej. Ja. Ja. Jeg har faktisk lige slået sig her i, altså for sjov. Men det var rigtig sjovt, så jeg sveder rigtig meget nu. Jeg sveder rigtig meget. Så ja, vi skal så nu have noget vand. Så ja, det er fedt. Syrlig, men også det er så hårdt med
Skummer på. Skum, der er formet som et blad. Hej, så sidder vi lige inde på caféen og får en is og jeg fik en fakta. Og vi har lige været i legerum, og der svedte vi rigtig meget, så trængte vi lige til det her. Så ja, det er slutningen på vloggen. Du må gerne abonnere og like, hvis I har lyst. Så hej!